Det er den, du sætter dig. Hvad siger motorsaven? Har bare også en traktor? Hvad siger rundsaven? Ja, det siger også sådan. Sav er en sav. Hvad siger en and? Hvad siger enderne? De er jo oppe og nedlægge vores træ heromme bagved, ind mod naboen. Ja, det skal vi jo have kørt. Så for kørt. Ja. Ja. Have kørt. Ja. Og kørt på lospladsen og... Vi har nok noget. Skål. Hvad hedder du? Du tager sult nu. Hvad hedder du? Ja, kan du fortælle, hvad du hedder? Vi kan du få først sulten, hvis du siger det. Det kan så ikke. Og ikke tvinge ham. Nej. Jo. Jeg har fortalt, jeg har fortalt. Hvor mange år er du? Gammel er du, spørger Bodil. Nemlig. Du så kommer I her. Og så se, så kom med den sult igen. Nej. Ja, du hedder Ja, du er Emilie. Og hvor mange vitaminpiller må man få? Ja, du er Når man 2 år, så må man få Du en. får en vitamin. Skal du ned på gulvet? Nå. Nu kan det være, at han er blevet så forkølet igen, Malene. Fordi at... Ude i børne, eller i ja. dagstuen. Ja. Dagplejen.